Ja, dem af jer, der har bibler med, må gerne slå op i 1. Timotheus brev. Og det, jeg skal tale om, det er det at være bedsteforældre. Det er forholdet i 3 generationer imellem bedsteforældre, børn og børnebørn. Hvad siger Guds ord om det? Og jeg vil havne i Gamle Testamente, men allerførst så vil jeg starte med Nye Testamente, fordi at det her, det er højaktuelt, og det er aktuelt i dag. Og derfor så starter jeg med Nye Testamente, for der er ikke nogen, der skal forkaste det, og så siger, at det vedrører ikke mig. Men Guds er i går og i dag, ja til evig tid den samme. Amen. Og derfor så gælder hans ord og hans ordninger, og det som Gud har bestemt, det gælder til alle tider, også ind i Gamle Testamente. Fordi Guds orden er den samme. 1. Timotheus brev, kapitel 5 og vers 4. Men hvis en enke, der bliver talt om enkerne her, Paulus han skriver til Timotheus, som skal ligesom sørge for, at Guds orden bliver etableret i menigheden, og så skriver han så om enkerne, men det kan lige så godt være til begge bedsteforældre. Det er til en bedstemor, han skriver her, men det kan jo lige så godt være til begge bedsteforældre, men ordningen er den samme. Men hvis en enke har børn eller børnebørn, skal disse lære at leve gudsfrygtigt inden for deres egen familie. Men hvis en bedstemor har børn, eller børnebørn også, skal disse 3 generationer lære at leve gudsfrygtigt inden for deres egen familie. Her siger Paulus, at der er en sammenhæng imellem de 3 generationer, imellem det at være bedsteforældre, og så børn og børnebørn. Bedsteforældre har et ansvar over for deres børnebørn, og det er det, han kommer ind på her. Og når bedsteforældrene bliver så gamle, de ikke kan klare sig selv, jamen så har børnebørnene også et ansvar over for bedsteforældrene. De 3 generationer hører sammen, og de har en funktion. Og der står så her i vers 8, hvis I lige kigger nogle vers længere ned, i vers 8, der står der så, den som ikke sørger for sin egen, og særligt for sin egen husstand, har fornægtet troen, står der, og er værre end en vantro. Det er hårde ord. Den, som fornægter de her 3, det at man hører sammen som familie i 3 generationer, den, der fornægter det, og ikke er opmærksom på Guds orden, står der her, har fornægtet troen. Det vil sige, at din tro er intet værd. Paulus han mener ikke, du kommer ind i himlen, hvis du fornægter din egen familie. Så det handler ikke kun om, at jeg tror på Jesus. Det handler også om, at du har en ansvar ind i din familie. Og det er det, jeg skal tale om her, de 3 generationer. Og nu vil jeg prøve nu her, bare lige for sjov skyld, og så line 3 generationer op. Far, har du lyst til at komme op? Og Esra, prøv at komme herop og stå ved siden af mig. Du står her, Esra. Vi er 3 generationer. Jeg er den førstefødte af mine forældre. Det her, det er min far. Og det her, det er den førstefødte søn. Ikke den førstefødte, det er jo Mika, men den førstefødte søn. Så her står der 3 generationer. Og det er det, som Paulus snakker om, det er det, som hele Bibelen snakker om, at der er Gud har indstiftet en orden, også for bedsteforældrene. Og det er så min far og min mor, som far repræsenterer her. Men læg mærke til, at der er en hemmelighed. Og nu vil jeg allerede afsløre hemmeligheden fra starten. Det er, at Gud er i 3 tider. Gud siger selv, jeg er i fortiden, jeg er i nutiden, og jeg er i fremtiden. Gud lever nu i alle 3 tider. Og min far, han repræsenterer fortiden. Selvom han lever i nutiden, så repræsenterer han fortiden. Det er hans kald, det er at formidle fortiden og binde tiderne sammen. Igennem mig og igennem hans barnebarn. Jeg er nutiden, og Esra han er fremtiden. Jeg repræsenterer nutiden, og Esra han repræsenterer fremtiden. På den måde er vi guddommelige sammen. Og vi repræsenterer Guds væsen sammen. Min far kan ikke gøre det alene. Jeg kan ikke gøre det alene. Og Esra kan ikke gøre det alene, hvis vi står alene. Men sammen repræsenterer vi Guds fylde i familien. Værsgo at tage plads igen. Se, Gud er i 3 tider. Gud er i 3 generationer.
Gud er nu i fortiden. Han lever nu i fortiden, ligesom min far han lever. Så repræsenterer han fortiden. Men Gud er også i nutiden. Det er mig, der er stærkest. Jeg er stærkere end min far. Og jeg er stærkere end min søn. Så det er mig, der er handlekraftig nu. Fordi det er nu, der skal handles. Men i fremtiden, så er jeg svag. Så er det min søn, der tager over. Se, da jeg var barn, der var jeg svag. Der var min far stærk. Så sammen er vi i 3 tider. Hvis vi holder sammen som familie og har Guds fylde, så har vi en guddommelig dimension, som jeg ikke kan klare alene. Den del er der ikke ret mange, der forkynder. Vores samfund er ved at blive brudt ned. Vores familie er ved at blive nedbrudt. Og Gud har en orden, som er familien. Og det vil jeg tale lidt om, hvad er bedsteforældrenes rolle i det her. Så lad os lige tænke over det her, at det er handler ikke bare om at få børn, og vi kan reproducere os selv. Det handler om, at vi skal afspejle Gud. Vi 3 generationer i min familie er en afspejling af Gud, fordi vi følger troen sammen. Og det som min mor og far, som sidder her, det som de er kaldet til, det skal vi snakke lidt om. Hvad er det? Hvad er deres kald i forhold til mig, og hvad er i forhold til deres børnebørn? Det er det, som vi skal snakke om nu her. Den første opgave, det står vi så, hvad er bedsteforældrenes opgave? Hvad er mine forældres opgave? Hvad er en bedsteforældres opgave? Og det står i 5. Mosebog, vi slår det ikke op, jeg citerer det bare, i 5. Mosebog, kapitel 4 og vers 9, det er at vidne om Gud. Der står, at bedsteforældrene skal vidne om Gud til deres børnebørn. Og vi har lige været sammen i 3 generationer hjemme ved os, hvor vi har inviteret mor og far, og med det samme så begynder de at fortælle om Guds storhed, og fortælle om, hvordan engle har grebet ind, hvordan der er engle, der har slukket ildebrand, hvordan engle har reddet liv, hvordan Gud har grebet ind. Det fortæller de om til børnene, og børnenes øjne de er lige så store som tekopper, og de vil høre mere. Og så spørger Mika, så har jeg også oplevet engle, da jeg var lille. Fordi jeg fortæller om, at vi oplevede, da vi var barn i vores hjem, at vi oplevede engle greb ind. De fortæller troshistorier. De skal vidne om Guds storhed, om hans under. Det er et kald, som de har. Det er at vidne om Gud til børnebørnene. Så Gud vil have givet troen videre til børnebørnene. Så bedsteforældrene har et ansvar over for børnebørnene til at give troen videre om Guds storhed. Det er det første kald, som en bedsteforælder har. Inden jeg går videre, så vil jeg egentlig sige, hvordan kan de det? Hvordan kan mine forældre rejse troen i mine børn, som er deres børnebørn? Hvordan kan de føre troen videre, så troen bliver ført videre i 3 generationer? Hvordan kan de gøre det? Ja, det er da ved at være sammen med den. Kan de gøre det ved ikke at være sammen med deres børnebørn? Nej, det kan de ikke. Hvordan kan de give troen videre? Jamen det er da ved at bruge tid sammen med den. Hvordan kan de give troen videre og investere ind i deres børnebørn? Det er ved at bede for den. Hvordan skal de ellers gøre det? Det er at gå i forbøn for den. Så bedsteforældre skal der gå i forbøn for deres børn og børnebørn. De har en forpligtelse overfor dig. Vi kommer til forpligtelsen, og Gud holder dem ansvarlige. Ikke holder mig ansvarlig, men holder dem ansvarlige. Det kommer vi til. Så det er ikke bare sjovt det her. Gud har tænkt det sådan, fordi at hans fylde skal blive afspejlet i 3 generationer. Fordi Gud er i 3 tider. Gud har tænkt det sådan. Hvordan kan I gøre det, hvis ikke I beder for den? I skal da gå i forbøn, og jeg ved, I gør det. Og det er derfor, jeg siger det på den måde. Jamen, det er et vigtigt redskab. Det er at bede for jeres børnebørn. Invester ind i dem til den dag, hvor I ikke er her mere. At så ved I, at det lever videre. Hvordan kan I mere gøre det? Jamen, ved at elske dem. Hvis ikke I elsker jeres børnebørn, hvordan kan I så investere troen ind i dem? Hvordan kan I gøre det? Jamen, ved at elske dem. Og i dag, så er der en opsplitning
hvor djævlen vil ødelægge Guds orden. Djævlen vil gerne ødelægge Guds orden. Og den måde, han kan gøre det på, det er ved at splitte familierne op. Det er, at bedsteforældrene ikke skal have noget med deres børn at gøre, og ikke have noget med deres børnebørn at gøre. Og bedsteforældre, de lever ind i rollen, hvor de så tænker, jamen nu skal jeg skal endelig ikke trænge mig på, for det er jo deres liv. Er der nogen, der har hørt det? Jeg skal endelig ikke trænge mig på, eller blive mindet om det, eller måske tænker, jeg skal ikke trænge mig på, fordi at det skal ikke blande mig i. Så blander jeg mig for meget. Det er verdens ånd. I er kaldet til at blande jer i mine børns liv, trosliv. I har en forpligtelse til det. I er kaldet til det. Det er et guddommeligt kald. Så den her verdens ånd, det er, at når vi passer i vores, så passer de deres. Det er misforståethed. Det er den her verdens ånd. Så det her, det handler om at binde det sammen, som den her verden vil splitte af. Og det her, det er en måde, hvor Gud han åbenbarer sig på. Gud vil åbenbare sig i 3 generationer, fordi Gud er i 3 generationer. Så tager vi det næste, hvor der står, hvad er ansvaret? Og det ser vi i 5. Mosebog, kapitel 4, vers 25, at Gud holder, når I læser teksten derhjemme, så vil I kunne se, at Gud han kræver af bedsteforældrene, han holder dem til ansvar for, hvordan de lever deres liv. Så det vil sige, at hvis mine børn de fejler i troen, så holder Gud mine forældre ansvarlig for, at mine børn har fejlet. Vidste I det? Det vidste I nok ikke. Så kan I læse teksten, når I kommer hjem. Gud holder dem ansvarlige for, at de har overleveret troen. Hvis ikke I har overleveret troen, og de falder fra, fordi at I ikke har overleveret troen, så holdes I ansvarlige. Gud holder jer ansvarlige, ikke mig. Det står der i det her skriftsted her. Så det er alvorligt det her. Gud vil, vi skal være bundet sammen omkring det at tro på ham i 3 generationer. Og så står der så også her i Jeremias. Gud giver advarslen her i 5. Mosebog, kapitel 4, vers 25. Og så i Jeremias 2:9, der er det gået galt. Så står profeten op og direkte anklager bedsteforældrene for deres børnebørns handlinger. Gud mente faktisk det, han sagde i starten af Israels historie. Og så står profeten op og taler. Jeremias står op og taler i Jeremias 2:9, hvor Gud anklager bedsteforældrene for børnebørnenes handlinger, fordi de er faldet fra troen. Kan I se, Gud mener det? Det han sagde for flere hundrede år siden, det står stadigvæk ved magt. Der er gået flere hundrede år imellem. Og Jeremias står op og anklager bedsteforældrene på Guds vegne, fordi Jeremias er bare et talerør for Gud. Gud anklager bedsteforældrene, fordi at børnebørnene er faldet fra. Fordi at bedsteforældrene har svigtet deres kald. Deres kald er at overlevere troen og vidne om Guds storhed. Og fordi de ikke har gjort det, så faldt børnebørnene fra i troen. Nu forlader vi lidt den alvorlige side, og så skal vi over til løfterne, fordi nu skal vi lige opmuntre os lidt her, for ellers så bliver det for trist det hele. Fordi Gud, han er også nådig Gud, og vil gerne, at tingene skal lykkes for os. Og så derfor så udruster han os også. Og i salmerne, salme 103 og vers 17, der står der, Gud er trofast og retfærdig mod børnebørnene. Det er et løfte til jer bedsteforældre. Gud er trofast og retfærdig mod børnebørnene. Det er et løfte, I har, at når I beder og investerer ind i jeres børnebørn, så er Gud trofast. Det gør altså en forskel, om I investerer ind i jeres børnebørn eller ej. Det gør en forskel fra Guds side. Så når I gør det, siger Gud, så vil I være trofast og retfærdig. Der står ikke mod jeres sønner, der står mod jeres børnebørn. Det er mod jeres sønnesønner, står der. Og hvis vi tager ordsprogene 17:6, der står der så, at børnebørnene er de gamles krone. Det er ligesom kongekronen. Børnebørnene er de gamles krone, står der så. Det er et løfte til os,
at vi skal investere ind i vores kommende, også i min generation, at når mine børn begynder at få børn, så skal jeg investere ind i dem, og så skal de blive min krone. Esra, Mika og Noah er mine forældres krone. Hvad betyder det? Hvad er en kongekrone? Det er værdighed, det er noget, de er stolt af, men det betyder noget mere. Først og fremmest så betyder det ære, men det betyder også autoritet. Det som Gud har sagt, det er måske ikke fuldført i jeres generation, men måske bliver det Esra, der kommer til at fuldføre det. Og så bliver det en autoritet, en åndelig autoritet, der kommer fra jer, der går videre til Esra, og der går videre til Mika, og der går videre til Noah. Altså der går videre til børnebørnene. Så det er både en ære, en konge, det er jo en, der er øverst. Så det er det, der går foran, det er ligesom det ypperligste. Det er bedsteforældrenes fremtid. Det er deres krone. Det betyder så, at det, de har investeret, det lever videre, når de ikke er mere. Det er en ære for dem. En vanære, det er jo, hvis de falder fra troen, og de ikke følger Guds vej, så er det modsat en krone, så er det en vanære. Så er det ikke en krone, så er det en skam. Så derfor, hvis I gerne vil lykkes som bedsteforældre i Guds øjne, så Gud han ser jeres krone, det er jeres børnebørn. Han vil længes efter at opfylde bedsteforældrenes bønner, så han kan smykke dem, mens de er i live, med børnebørnenes handlinger. De er en krone, står der. Så går vi hurtigt videre, at Isaias 37 og vers 24-28, der står der, at de 3 generationer her, så blev der lige pludselig blandet noget andet ind i det. Og det er Davids trone. Men på det tidspunkt, hvor Isaias han skriver det her, så er David jo død. Og har været det rigtig mange år. Men i profeterne, de forkynder om Davids trone. Og der forkynder de om Jesus. De er mellemledet imellem David og Jesus. De forkynder, fordi at David han blev lovet et evigt kongedømme. Og Jesus kom jo ud af Davids slægt. Så der bliver talt om Jesus her. Så der står, at de 3 generationer, der skal Jesus være deres konge. Der skal Davids trone være deres konge og herre. Så her bliver der forkyndt i Gamle Testamente om Jesus, der skal være over de her 3 slægter. Over bedsteforældrene, som repræsenterer fortiden, men har et ansvar. Gud holder dem ansvarlige for deres børnebørn. De 3 generationer, som I så heroppe, min far, mig og hans barnebarn. Jeg kunne lige så godt have taget alle mine 3 børn herop, eller hele familien herop, men så har det været for meget. Men de 3 generationer her, står der, at Gud vil have, at han skal være konge. Og kongemagten her er Jesus. Alle profeter, alle teologer er enige om, at kongemagten, der bliver snakket om her, er Jesus. Så Jesus skal være herre over de her 3 generationer, står der. At når målet bliver nået for en familie, det er, at Jesus bliver herre i alle de her 3 generationer. Og det er noget med Jesu navn, der bliver nævnt i hver 3 generationer, og så slutter vi med velsignelsen, den aaronitiske velsignelse, som handler noget om Guds navn over de her 3 generationer. At bedsteforældrenes kald er at påføre Guds navn, som er Jesu navn over de kommende generationer. Så Jesu navn hviler over, og Jesu autoritet kommer til at hvile over bedsteforældrenes børnebørn. Så det er linket til det, som vi kommer til nu, det er selve velsignelsen. Så når I går hjem og studerer det, så læs det her, før I læser velsignelsen, så vil I se, at Guds navn er Jesus i vores generation, i vores tid. Det er Jesu navn. Og når vi skal have om den aaronitiske velsignelse, det er den, der hedder Herren velsigne dig og bevare dig.
kender den alle sammen, ikke også? Den velsignelse, den kalder man for den aaronitiske velsignelse, fordi at Gud han genopfrisker velsignelsen, men egentlig så stammer den længere tilbage. Velsignelsen, den blev første gang nævnt, da Jakob, han skulle give velsignelsen videre. Man siger egentlig, at Abraham er trosfaderen, men Jakob, han er lige så vigtig som Abraham i hele Israels folk. Og da Jakob, han giver velsignelsen videre, så giver han den til sin børnebørn. Han giver det er ikke sin arv. Velsignelsen kan også betyde arv. Men Jakob gør det udtrykkeligt opmærksom på, at den velsignelse, jeg har fået fra Gud, altså den himmelske autoritet, da Gud åbenbarede sig for mig, den velsignelse giver jeg nu videre. Ikke til jer børn, det var på hans dødsleje, ikke til jer børn, men til mine børnebørn. Og den tekst kan I selv læse, når I kommer hjem i 1. Mosebog, hele kapitel 48. Så den første velsignelse, vi kender til, overført velsignelse, er, at Jakob overfører Guds velsignelse til sine børnebørn. Og så bagefter giver han sin egen ejendom, velsigner sine egne sønner med sin egen ejendom. Men Guds velsignelse giver han til sine børnebørn. Det er ret interessant, og det er den aaronitiske velsignelse, som bliver gentaget i 4. Mosebog, kapitel 6, og vers 24-26. Og den kan vi lige slå op til sidst. Dem af jer, der gerne vil det, så slår vi op i, fordi den skal vi slutte med. Nu tager jeg vers 27, som er det, der står lige efter velsignelsen. Der står der, sæt mit navn på israelitterne, så vil jeg velsigne dem. Den aaronitiske velsignelse er, at du sætter Guds navn på deres pander. På den, altså, du bærer Guds navn. Og Bibelen er meget bevidst om det, at hvilken navn du bærer, hvilken autoritet du bærer. Det har noget med hele den åndelige verden. Ser, hvad du bærer på. Så hvis du har fået Guds velsignelse, så er det som om, at du har Guds navn skrevet i din pande. Så alle dæmonerne og hele helvedes her kan se, at der står Guds navn, og der står ikke røre. Du er hellig. Der er ingen, der må røre dig. Det vil sige, at du er fredet, du er beskyttet. Djævlen kan ikke nå dig. Du er velsignet. Du bærer velsignelsen på dit hoved. Det er derfor, de skal lægge hænderne på dit hoved og velsigne dig, fordi du bærer Guds navn på dit hoved. Men i dag efter, når vi er i Nye Testamente, hvor Jesus har død på korset for vores skyld, og Jesus har overtaget alt magten i himlen. Altså det er Gud, der har givet ham magten. Når Jesus har overtaget alt den himmelske magt, så er det Jesu navn, vi bærer på vores pander. Det sammenlignet med det, der står i Esajas, ikke også? Så er det Jesu navn, vi bærer. Så vi bærer Jesu navn som en velsignelse og en beskyttelse. Så når der står Herren velsigne dig, Jesus er jo også Herren Gud, så er det Jesus, vi bærer. Så er det Jesu, den himmelske autoritet, er en beskyttelse i den åndelige verden. Så vi er beskyttet mod rigtig meget. Vi er ikke taget ud af verden, siger Jesus, men I er nødt til at, jeg vil beskytte jer i den her verden. Jeg vil være med jer alle dage, siger Jesus. Og det er den overført velsignelse, som bedsteforældre har autoritet til at overføre til deres børnebørn. Gud har givet dem pligt og autoritet til at overføre den velsignelse, så Jesu navn bliver båret videre til fremtidens generation. Så det der med, at det er præsten, der gør det, det er faktisk ret ubibelsk. Egentlig så er det jo, skal det foregå i slægten. Så i jødisk sammenhæng, der ser vi den dag i dag, at til sabbaten, så er det den faren, der velsigner. Og til jødiske højtider, så ser vi så, at det er bedsteforældrene, der tager deres børn, også når de bliver født, og velsigner dem. Til næsten enhver lejlighed, så tager bedstefaren familieoverhovedet, tager børnene op og lægger hænderne på dem og velsigner dem. Til alle højtider. Det er normalt i jødisk sammenhæng at gøre det her. Men fordi at vi er ude af frikirkelig sammenhæng, så har vi ligesom ikke den samme arv.
Men der er et nyt kald, som går over Danmark, fordi at djævlen er så hård i den her del af den vestlige verden mod familierne. Så kalder Gud os tilbage til hans orden, hvor han vil åbenbare sig i 3 generationer. Og det bliver bolværket imod djævlen. Det bliver, når Gud åbenbarer sig i 3 generationer, og ikke bare i 1 generation. Gud ønsker at åbenbare sig i 3 generationer. Det ønskede han i Gamle Testamente, og vi ser også, at han ønsker det. Vi læste det i starten i Timotheus, han ønsker også at gøre det nu. Og åbenbare sig. Og der stod i Nye Testamente, at den, der kaster vrag på det her, kaster altså vrag på Gud. Og dermed er faldet ud af troen. Er faktisk værre end vantro, står der. Så det her har en himmelsk betydning. Både i Nye Testamente og i Gamle Testamente. Og jeg vil gerne profetere for jer, at om 10 år, altså ud i fremtiden i Danmark, så har djævlen fuldstændig fået held til at nedbryde familierne i Danmark. Også det kommer til at sive langt ind i kirkelige rækker. Og derfor så vil Gud gerne åbenbare sig gennem 3 generationer. Derfor så er det vigtigt, at de 3 generationer står sammen. Og som jeg læste i starten, at de i familien skal være Guds repræsentant og have Guds orden. Så de 3 generationer, de er i balance og tjener Gud sammen, så vidt det er muligt. Og selvfølgelig ved jeg godt, at der er mange ting, der er gået i stykker. Der er mange familier, der er gået i stykker. Men vi kan starte med der, hvor vi er. Vi kan stoppe forfaldet, og det, der er brudt ned, og så stoppe det her, og så sige, nu genopbygger vi Guds orden. Og det er kaldet til jer bedsteforældre, det er at være med til at så ind i næste generation, i fremtidens generation. At Guds orden må blive etableret i dem. Så det er ikke for sent. Det er ikke for sent. Gud er nådig og trofast over for børnebørnene. Men I må stå op og velsigne dem. I må stå op og føre troen videre, så det rækker ud i 3 generationer. Fordi Gud er i fortiden, nutiden og i fremtiden. Det er de 3 generationer, som Gud vil åbenbare sig igennem. Og der har I som bedsteforældre et specielt kald til at velsigne jeres børnebørn. Og nu vil jeg gerne afslutte den her tale med, at jeg bedt min far om han ville velsigne sine børnebørn. Så har du lyst til at komme op, far, og læse velsignelsen over dem. Og husk, når der bliver sagt Herren, så er Jesus vores Herre og Gud, lige så meget som far i himlen er vores Herre og Gud. Så det er lige så meget Jesu navn, som bliver nævnt over deres fremtid. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. I Faderens, Søns og Helligåndens navn. Du kommer til at gå noget skridt i den åndelige verden, som ingen andre har gået. Og jeg ser dig som en lyses engel for mange mennesker, som vil tage imod på grund af dig, siger Herren. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. Du er mit barn, siger Herren. Jeg kalder dig som en trofast efterfølger, og du skal bane vej i ørken, og du skal være min profet, siger Herren. Derfor tag imod det løfte. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. Han skal få lov til at glæde sig over din frelse, glæde sig over, at du er med ham hver eneste dag i skolen, og få lov til at opleve, at han er et lys der, hvor han færdes. Amen.